Ankeborg, du har valgt at træde tilbage som borgmester, men hvorfor sker det lige nu? Det gør det, fordi at nu har jeg været i Manesien her i 23 år som politisk leder. Jeg har haft en karriere forud for med 13 år, også har jeg været fagpolitisk leder, folkevalgt. 36 år som folkevalgt i streg. Det er et langt forløb. Og så med min indstilling til livet, så skal jeg også takke af på et tidspunkt. Nu går det godt i byen. Der er en god vækst, god udvikling. Vi giver lidt mere service til vores borgere også. Vi hæver det her med velfærdsskatteprocenten. Det er jeg rigtig glad for. Og så når det skal stoppe en gang, så vil jeg sådan godt fade lidt ud. Og ved at blive menigt medlem af byrådet, så tror jeg på, at jeg kan, hvis jeg får en blødere overgang til pensionstilværelsen. Det er sådan set min tilgang til det. Hvad skal du lave nu? Ja, nu skal jeg så passe mit arbejde resten af byrådsperioden her, men ikke som borgmester, men som byrådsmedlem. Og det vil jeg se frem til, og så vil jeg glæde mig over at få lidt mere ro og lidt mere tid til mig selv og min familie. Og det man som sagt også finde en rolig overgang til det nye liv bagefter. Det giver jo så plads til partiets nye kronprins, ja. Peter Rahbæk Juel. Hvordan vil du karakterisere forskellen på ham og dig? Ej, det skal jeg ikke være dommer på. Han er et andet menneske, et ungt menneske, begavet menneske, veluddannet menneske. Han har prøvet politikere, været rådmand, så på den måde han er klar til at overtage jobbet, og det vil jeg se frem til, at han gør med bravur. Og han er en dygtig, engageret ung mand. Og hvad vil du selv gerne huskes for? Ja, jeg har passet mit arbejde, gjort det bedste, jeg kunne, og det mener jeg, har lagt mig i selen for igennem alle år. Noget er gået godt, og noget er gået mindre godt, men noget er gået, synes jeg, når vi ser på byen i dag, rigtig flot, i godt samarbejde med hele byrådet. Det har jeg lagt vægt på igennem alle årene. Så har vi lige her til sidst hævet skatten med velfærdsprocent. Det var jeg ikke helt enig om. Jeg synes, at børnene, de unge, skolerne, de ældre handicappede, de trænger til et løft, ligesom vi løfter resten af byen. Så vi skal tænde lyset i øjnene på os alle sammen. Og det gør vi her under jul, men det gør vi også bogstaveligt talt, for byen er en god vækst og udvikling nu. Og det vil jeg gerne huske for, at jeg stod i spidsen for som leder af Odense. Men det gør os ikke alene, det gør os i et tæt samarbejde med et helt byråd, erhvervslivet, virksomhederne og byens borgere. Og det er sådan, jeg har arbejdet. Jeg arbejder for mennesker, hvor de er. Men hvad vil du gerne huskes for? Jeg skal bare huske for, at jeg passer mit arbejde. Og det har jeg bestræbt mig på, og det håber jeg, at folk kan se, at jeg har gjort det bedst muligt.